Godmorgen og velkommen til Vi ved ikke noget. Endnu et afsnit. Nej, det er første det her. Det er første afsnit af vores, vores julekalender. det er første afsnit af vores julekalender, det her. Og vi vil gå igennem hver dag i december for at give jer underholdning. Ja, Med en ny øl hver episode. Ny øl hver episode. Vi har en brevkasse med nogle fans og alt muligt, der er skrevet til os. Og vi er bare klar til at svare det hele for jer. Vi har en gæst med i dag. Det her det er HH. Det er HH, han vil være med os hele december måned. Hele december måned. Det er HH, FP FP. og EJ. Yes. Hvad Hvad starter vi med? Jamen, vi starter med at introducere den første øl. Royal. Royal Xmas. Xmas. En fyldig og traditionel juleøl. 5,6. 5,6%. Ja, smag. Vi smager. Ikke dårligt. Ja. Den smager Hvad fint. siger? Hvad siger? Jeg kan godt lide den. Den er ikke så god. Jeg synes den er midt. Den er meget midt. Den er ikke så god som juleøl fra Tuborg. Nej. Overhovedet ikke. Men Royal prøver bare at være... Nej, kopierne, ikke? Jo. Smager af helvede til. Smager af helvede til, Okay. så er jeg ærlig. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan godt drikke den. Jeg kan godt drikke den. Jeg skal rense den ned med en vaniljekrans. Vent. Vi skulle få et spørgsmål. Vi har sgu fået et spørgsmål i brevkassen her. Hvad er det fra? Det er fra... Nu skal jeg lige ind. Det er fra Karen. Hun er 32 år. Okay, yes. Hun er fra Holstebro, står der. Okay. Single. Det er tæt på mig. Det ved jeg ikke. Men hun spørger, for eller imod aktiv dødshjælp? Det er et rigtig godt spørgsmål. Tak, Karen. Tak, Karen. Tak, Karen. Godt spørgsmål. Jeg tænker, vi starter med HH. For eller imod aktiv dødshjælp? Og gerne et måske, eller måske et... Jeg er mod. Du er imod det? Ja. Jeg synes ikke, det er godt. Er der en begrundelse på, eller er det Nej, bare... det er bare, jeg er ikke imod. FP, hvad siger du? Jeg er for. Er du for? Jeg er for. Hvorfor man det? Hvis du vil dø, så vil du dø jo. Ja, okay. Så Fair nok. Jamen, altså, jeg er også for, fordi... Så er I vildt. Det skal staten sgu ikke bestemme. prøv at tænke på, hvis du ikke har noget hår. Og så... Du har Det kraft. skulle da lige meget. Og du har Jeg kraft. skulle da gerne leve. Ja, men Nej. så får Men du det heller ikke. hvad hvis du gerne vil dø? Hvad? Så kan du ikke bare dø. Du kan ikke bare dø. Ja. Altså, prøv at tænke, dit liv er så lort. Du går i skrald hver dag. Mm. Du har ikke nogen venner. Så må jeg ikke dø, eller? Ja, det er det, du lige har sagt, fordi du er imod det. Ja, det synes jeg ikke, man skal prøve. Man skal prøve at give det et skud. Det er sgu da... Men når du har givet et skud 10 gange, 10 forsøg har du brugt, og du stadig ikke har nogen venner, og dit lort af liv. Du skal tro på det. Ikke det, der giver op. Det skal være sådan, at du kan gå ind til lægen, give dit sundhedskort og sige, Jeg vil gerne dø. Ja. Jeg gider ikke mere. Og så har I lige en kort samtale. Bum bum, han spørger, du skal have testamentet. Ja, fint. Får du sprøjten? Godt så bliver du båret derud. Okay. Så er du færdig. Så er du færdig. Ja. Det er hurtigt nemt. Hurtigt, nemt, billigt. Ja, tak Karen. Det var et godt spørgsmål. Det var rigtig godt. Nej, men det er ikke mig, der styrer beskiderne jo. De kommer bare ind. Nej, jeg tænker næste spørgsmål, men den næste øl. Det er jo først i Nå, morgen, det er ikke? først Det er først i morgen. Det er først i morgen. Det er først i morgen, den 2. december, som er en tirsdag. Men er det ikke advent? Er det ikke søndag i dag? Nej, det var søndag i går. Det var søndag i Det går. var søndag i går, den Så- første i dag, og... Og hver gang det er advent jo, bagud. Vi er bagud. hver gang det er advent, så har vi jo lige sådan en her. Kom ind med et... Og så skal vi lige have produktionen til at hente en jægermeister. Den er i køleren. Og så har vi dem her. Ikke sponsoreret, men Hashtag ikke reklame. men I må gerne reklamere for os, hvis I vil. tak. Tak for produktion. Er det 4? Så har vi et til HH her. Tak for det. Så har vi et til FP her. Så har vi et til mig. Til den sidste. Og så siger vi altså skål, salut og god jul. Salut. God jul! Det smager altså bare godt. Det er lækkert. Det er bedre end den der Royal. Det er det, helt sikkert. Får os mere for prisen. Mhm. Og så ved jeg ikke, hvis vi får flere spørgsmål inden de sidste 30 sekunder, så svarer vi for dem, ellers så takker vi af for i dag Og gå videre. og går videre til i morgen. Og ses i morgen. Giv den lige tid. Vi fik sgu et spørgsmål. Hvem er det fra? Det er fra Det er Nina.
Nina fra Skovlunden. Og det er et lækkert navn, det der. Okay, hvor gammel er Nina? Er Det er sgu Hun er da også- 22. 22 Nina. Okay, yes. Okay, Wow. vil du læse det op, FP, eller skal jeg? Ja, det vil jeg da gerne. Nå. Ej, du... Se. Okay. Ja. Åh, siger den banan. Jamen, Nina spørger simpelthen, vil du sætte et barn i verden, hvis du vidste, det ville have Downs, eller være svært, handicappet, eller noget i den dur? Okay, Ja. så hvis din kæreste bliver scannet, og doktoren siger, dit barn kommer til at være svært handicappet eller have Downs. Jeg vil ikke finde det i verden. Det vil du ikke? Nej. Jeg skal Okay. ikke have et barn, der har Down-syndrom, mand. Det er jo synd for dem at sende i verden, når de har det. Jamen, der er der nogen med Downs, der har et godt liv. Prøv at høre, alle med Downs har et godt liv. Du har Ja. aldrig nogensinde set en med Downs, der er sur. Nej, de er Eller, altid eller glade. ked af det. Nej, det har jeg fandme. Så står de her. Det er ikke Downs syndrom, det er... Okay, lad os komme back on track. Ja. HH siger nej. Nej. Vil du gøre det? Vil du gøre det, FP? Helt sikkert. Jeg vil gerne have et barn med Down syndrom. Så kan du lege med dem. Og de er bare glade. De klager ikke over, hvis der er nogen, Altså- de ikke kan lide. Så... Altså, jeg har lidt sådan... Det er sgu min fremtidige kones valg. Det er hendes krop. Det er hendes krop, det er Okay. hendes... Det er hendes Så du tænker, er det værd at få lidt hængepatter for et barn med Downs? ja, det må hun selv styre jo. Okay. Jeg er ligeglad. Bare hun bliver syet op, og jeg kan gå i gang igen. Det er et godt svar, det der. Det er min. Ja, vi har drukket vores øl, så vi har ikke engang mere at skåle med. Men vi ses i morgen. Tak.